gange det er fint, jeg sætter de behøver, altså. Jeg må det er så forsigtigt. Det er fordi, du valgte at løse den over det. Den er alligevel på 8 ring. Den er alligevel på 8 ring. Der. Ja, den starter på den sorte og hvide. Ja, så går den over på den, der er derude. Og så går den ned på den orange og sorte strik. Jo, nej, det gør den sgu ikke.